Okay, jeg er inde på noget, der hedder Survival Test. Det er noget, man kan få. Jeg lægger et link om, hvordan man kan få dem. Så, så kan man generate new level og load og ja. Hey, skide på den der. Og så gælder det selvfølgelig om at overleve. Så hvis jeg trykker I. Nej, det er B. Er det ikke? Nej. Er det ikke? What the fuck? The fuck? Det er ikke B så? Nej. Det tjekker jeg lige her. Options. Controls. Build. Jeg trykker vi. Nej. Det finder jeg ud af. Så 10 TNT til at starte med. Det er fedt nok. Så gælder det om at survive. Og så er der zombie om det ene eller det. Og så får man 3 for hver 3 man hugger. Nå, så er det derfor man ikke kommer med inventory. Man får 3 wooden planks for hver gang. Eller nogle gange 4. Og så. Men som jeg sagde lige før, det gælder om at overleve mod de zombier, der kommer. Og så når man dør, så er det fuldstændig lost for en. Kom nu, mand. Du bliver nødt til at grave her. Jeg håber ikke, der kommer zombier lige nu. Ellers skal jeg lige prøve at dø for jer. Eller bare gå ned i zombiespawn. Var ikke? Nej. Det var det så ikke. Jeg synes bare lige at se spawn der. Eller en grotte, som det hedder. Der! Zombier! Kan I se? Der render zombier rundt om dagen. Men det er sådan en creeper. Så kommer den. Følg efter mig. Se, så sprang den så. Og hvis så jeg dør, så er det bare med hele det her fucked up game. Hey, spider. Edderkop. Så ja, der. Fuck. Die. Jeg vil ikke dø. Så ved den også. Jeg kan lige prøve at dø. Fuck, den lægger. Ja. Så kan vi lige prøve at trykke 9 her.
Så prøv lige at plante TNT. Lige hurtigt. Der. Plant det så. Så bare slå. Så der ild. Det er bare puff. Men det springer bare ikke så meget. Ikke som i det normale. Nå, skide på det. Nu prøver jeg lige at dø med den her creeper her. Kom her, creeper. Så kan du lige dræbe mig. Se, så dør man. Og så bare generate new world. Small. Sådan vil jeg lave det i den verden. Så. Og der lægger min så ikke så meget i. De store der, der lægger den, men de små, der er den bare fuldstændig hurtigt. Se, så zombierne, de har også rustning på det hele. Det er mega fedt. Det er, de har rustning på. Men så dør de, så er det også meget svært at dræbe dem. Fuck! Vi ses. Nej, det mener du ikke, mand. Skynd mig. Fuck! Fuck! De syger hovedet. Nej. Så syger de heller ikke. Skal du dø, hva'? Skrid. Fuck! Jeg har ikke mistet det eneste liv på den. Det er zombie. Det er så survival test. Så kan jeg også få det der classic der, som hvis man går ind på Minecraft.net. Hvis man går derind og så trykker på den der single player. Den version kan man også få det hele. Man kan også få alfa-versionen helt gratis. Jeg skal nok lægge link ind om hvordan man downgrader og hvordan man jeg laver en video om hvordan man downgrader, og så lægger jeg et link ind om det program som man kan downgrade. Jeg skal nok lægge det hele ind til det. Det lover jeg. Det var meningen om man ikke kan finde spawn. Nå. Wee. Nu vil jeg lige prøve noget sjovt her. Gammel med dig. Puff. Hey, er det spawn? Det var det ikke. Holy crap. Jeg tror jeg har nok til at komme op. Sådan der. Så må jeg bare grave resten, hvis jeg ikke har. Nej, jeg havde lige præcis nok. Wow. Holy crap. Kom med alt det der dødt. Jeg har brug for det. Jeg har brug for noget af det her dødt, tror jeg. Tror jeg. Sådan der. Måske. Det får vi se. Det var nederen, der er nogle maps, dem kan jeg bare ikke hente. Jeg gad godt have den der Skyblock rival. Jeg skal se, om jeg kan skaffe den. Og hvis I vil have, at jeg skal prøve noget, så kan I bare sige til. Skriv i linken. Skriv et pis. Skriv en comment og... Nå. Luk.